velkommen til Anitas World podcast, episode 24. Kan jeg se? Det er ikke til at huske. Jeg hedder Bettina, og det er mig, der står bag Anitas World. Jeg bor i det nordjyske, oppe i Fjertslev, med min mand og mine 2 børn på henholdsvis 14 og 19 år efterhånden. Det er så en af de ting, der heller ikke er til at holde styr på. Hvis det i hvert fald starter lidt rodet, så er det faktisk fordi, at for 2 dage siden, der prøvede jeg at optage den her podcast, eller rettere sagt, det gjorde jeg faktisk. Men da så jeg skulle uploade den, så har jeg fundet ud af, at den har optaget i 4K, og det er åbenbart noget, min søde dreng havde syntes, det var fedt at lave om på, og det havde jeg ikke set. Så jeg optog hele videoen i 4K, og det lyder åbenbart fedt nok, men problemet er, at så fylder den dobbelt så meget. Nej, det passer ikke, den fylder 4 gange så meget end en normal video. Og det gjorde så, at jeg ikke kunne uploade den. Og så er det bare, at man får sådan nogle pussy tics ved det ene øje, og bliver sådan lidt... Men ja, summa summarum er, at vi gør det der bare lige en gang til, fordi jeg har nemlig masser af tid. Ikke også? Nå, vi prøver, og så håber jeg, at jeg kan tage det nogenlunde stille og roligt, og at... ja, hvis nu vi tager tingene fra en ende af efter min noteseddel her, så kører det nok igen. Velkommen til nye som gamle. Vi er rundet i hvert fald de 1500 følgere, så det er jeg jo ekstremt glad for, at I er så mange, der gider at se med derude. I dag er jo lidt en særlig dag, fordi jeg kommer med en video i forbindelse med Knit-a-thon, og jeg satser der på, at de fleste af jer, I ser med her i løbet af de 24 timer, den bliver sat op. Mens jeg husker at sige det, så kommer jeg med en på dansk og en på engelsk under de 24 timers Knit-a-thon. Den på engelsk bliver fuldstændig magen til den danske her. Så det er bare, hvad kan man sige, så ikke I føler, at den vil vi også gerne se, men der var også noget andet spændende, vi ikke fik set eller et eller andet. Det er den samme, så der er ingen grund til at gå ind og se den engelske, medmindre I har lyst til at kaste jer ud i og se mig i noget klodset engelsk. Og det tror jeg ikke, I har. Så det er bare, så ved I det, der er ingen grund til at sætte den time af til det. Når det så er sagt, så er det også rigtig lang tid siden, jeg i det hele taget har podcastet, og derfor forventer jeg altså, at den her, den varer over en time. Og det vil sige, at vi kan jo ikke rigtig holde os inden for den der times tid, før der kommer en ny podcaster på. Men jeg tænker, at om ikke andet, så kan I eventuelt dele den op, således at når det engelske går på, så kan I jo så se resten af den her. Eller hvordan I nu vil gøre det. Det er heller ikke altid det alle podcastene, jeg ser, så sætter jeg en af de andre på fra tidligere, jeg mangler at se eller et eller andet. Det tænker jeg, det finder I nok ud af. Jeg har valgt heller ikke at gå live den her gang, fordi det kunne jeg helt ærligt ikke overkomme op i mit hoved. Jeg trængte faktisk til også bare at sidde og være med i de 24 timers strik, og det glæder jeg mig helt vildt til. Jeg har i dag bagt boller. Det er fredag i dag, dagen før Knit-a-thon, og jeg har bagt boller og banankage, fordi jeg har min søn ikke på 14, som simpelthen synes, at når jeg skal strikke i 24 timer, så skal han game i 24 timer. Så jeg har faktisk lovet at sætte mig ind på hans værelse, og så skal vi se, hvor lang tid vi kan holde ud begge to, inden at vi synes, at nu mangler vi måske lige et par timers søvn. Men det er lidt hyggeligt, synes jeg. Min potterware, jeg har på, det er en fra Valentinas Knit, der hedder Reina de Picas, og der er måske nogle af jer, der har set den før, fordi Charlotte har strikket den, og hun har også en podcast herinde. Og hun hedder Trillemor. Den var langt væk. Hun hedder Trillemor. Hvis ikke I følger hende, så gå ind og gør det. Den er rigtig, rigtig sød. Den har drejet rib her, og også i bunden. Kan jeg gøre lidt, så stripper vi lidt. Sådan der. Det er lidt svært at rejse mig, fordi jeg står på eller sidder på en højstol. Og jeg synes simpelthen, at jamen, den er lige så smuk som de andre. Hun laver meget, meget smuk mønster, og igen en meget, meget flot halskant, synes jeg. Den er strikket i en tråd minkgarn, ligesom den lyserøde, vi har vist frem. Den er jeg faktisk egentlig ikke sikker på, at jeg har vist frem, når vi lige snakker om det. Det tror jeg ikke, jeg har. Charlotte har vist den frem. Jeg har ikke endnu. Den er strikket i en tråd minkgarn, og jeg har strikket størrelse 4. Eller den har hun strikket op til mig. Og der bruger man 2 fed af mit minkgarn. Minkgarnet er lidt specielt, fordi
Øh, det kan ramme samme strikfasthed som de almindelige fingeringgarner. Undskyld, jeg er lidt hård i næsen. Den kan ramme samme strikkefasthed som de almindelige fingeringgarner. Men i stedet for at have 400 meter, så har du 600 meter. Og det er simpelthen fordi fibrene de fluffer op og fylder meget mere. Og derfor kommer den op i samme strikkefasthed. Så det fede er, at til næsten samme pris, der får du faktisk 200 meter ekstra. Og det gør blandt andet, at i den her størrelse 4, der skal du kun bruge 2 fed. Det synes jeg er lidt lækkert. Så sådan en som den her vil koste 600 kroner at strikke. Det synes jeg er til at have med at gøre, at du får en meget, meget lækker luksussweater. Og med et meget, meget smukt design. Og så egentlig for, synes jeg, forholdsvis små penge. Jeg kører en normal podcast i dag med, hvad har jeg strikket, hvad vil jeg strikke, hvad har jeg købt siden sidst. Og så vil jeg gerne vise lidt, hvad der er blevet strikket op, som jeg gør en gang imellem. Og så har jeg lånt lidt designs af Knitwear by Marky, Malene. Fordi hun har designet en del i mit garn her på det seneste. Jeg har haft det med på messerne, men for jer, der ikke har set det, så viser jeg det lige i dag også, så I kan se det. Og til slut, så laver jeg en... hvad kan man sige, så kan I vælge, om I vil se med eller ej, men der lufter jeg op for noget nyt, vi har købt, som vi har release på den 13. oktober. Det vil sige, at det må være om cirka en uge. Og der vil jeg gerne vise jer tingene, eller i hvert fald nogle af tingene, så I kan se det, og jeg lige vil fortælle lidt kort om, hvad det er for noget. Men lad os starte fra en ende af. Jeg synes, vi skal starte med færdigt strik. Og lad os lige se, om der er gået givet ind. Jeg synes, jeg mangler en opskrift her. Nå, den kan jeg ikke finde. Hvis det larmer sådan her, jeg ved ikke, om I kan høre det, så er det altså fordi, jeg sidder med læderbukser på en læderstol, og det lyder altså lidt pudsigt, det har jeg ikke tænkt over, så når jeg rykker, så larmer det lidt. Det beklager jeg altså lidt. Den første her, jeg har strikket, den er strikket i noget garn, som jeg egentlig har fået hjem, som skulle på prøve. Jeg tror muligvis, jeg har vist på sidste podcast, at jeg ville starte op på det, eller jeg var startet op på det, det kan jeg ikke lige huske. Men det er egentlig noget garn, som jeg har overvejet at tage ind. Jeg vil gerne finde en erstatning til mit alpaca silke cashmere. Det vil sige noget alpaca-garn, som er lige så blødt som det. Og derfor har jeg blandt andet taget den her hjem for at prøve det af. Jeg har ikke taget stilling til noget nu, så der er vi slet ikke, fordi jeg har simpelthen alt for travlt til det, heldigvis. Takket være alle jer derude, så det klæder jeg ikke over. Men det må blive et vinterprojekt at finde ud af det, fordi det har jeg simpelthen ikke overskud til nu. Men jeg har fået strikket noget op i det, og om ikke andet, så kan I i hvert fald se modellen, jeg har strikket op. Modellen her, den hedder Frigga V-hals, og det er Katrine Hannibal fra Yngling, der har designet den. Det er en ganske almindelig t-shirt med en V-hals, og så er der rib for neden og for oven og på ærmerne. Og så er der det lidt specielle her, at raglanden her er lavet i sådan noget perlestrik, og det fortsætter under armen, og det fortsætter hele vejen ned ad siden her. Jeg er rigtig glad for den. Den sidder godt. Den har en rigtig god pasform, synes jeg. Og jeg synes, V-halsen er hverken for stor eller for lille. Den er helt perfekt. Så den er jeg rigtig, rigtig glad for. Så hvis ikke I har prøvet den der Frigga V-hals, og vil gerne have en god t-shirt, så er den altså rigtig lækker. Den har en rigtig god pasform, og den var nem at strikke. Så har jeg jo begivet mig ud i noget lidt mere vildt, fordi jer, der kender mig, ved, at I ved, at der var lige en masse snore. I ved, at jeg ikke er så vild med farver. Men jeg har begivet mig ud i at farve en orange, og jeg synes faktisk, den orange, jeg har fået frem, er blevet en lækker varm orange, hvor at nogle gange synes jeg godt, de kan blive lidt kolde i det, og det er jeg egentlig ikke rigtig til. Men jeg kunne godt bruge en dejlig stor sweater til mig selv, ikke til at hænge i butikken, men til mig selv, som jeg kunne have på om aftenen, ud over et par, det er tit, jeg bare tager sådan et par træningsbukser på. I ved,
De sidder godt nok stramt, men det er lavet i sådan noget, du ved, hvor der ikke er noget, der strammer nogen steder i sorte. Og der tænkte jeg bare, at jeg kunne godt bruge sådan en fed, farverig trøje ud over den om aftenen. Og det synes jeg egentlig, jeg har fået den her. Det er sweater nummer 23 fra My Fairy Things Knitwear. Jeg har strikket. Og den ser op, hvor meget kan I se der? Den ser sådan her ud. Og ærmerne. Jeg har strikket den i en tråd merino silke og en tråd mohair, og begge to er i farven, der hedder Orange is the New Black. Jeg har strikket den i extra small, og den skulle hedde 120 brystmål, det er den mindste størrelse. Men jeg tror ikke, jeg har overholdt strikkefastheden, eller det har jeg ikke, fordi den er så blevet 110, tror jeg, er målt. Jeg er selv 87, og jeg synes selvfølgelig, er den stor. Det kan man også godt se, det er jo ikke det, den er stor til mig, men jeg tror faktisk godt, jeg kunne have brugt de 10 cm ekstra i Positive Ease, fordi jeg synes, når jeg har den på, at den sidder som sagt slet ikke stramt eller noget, men jeg kunne godt have brugt den lige lidt mere stor, og så måske lige 5-7 cm længere også, så den virkelig blev en oversized sweater, og ikke bare en sweater med Positive Ease, men faktisk en meget oversized sweater. Så det kan være, at jeg skal lave en ny, men jeg kan godt lide den her, fordi jeg synes, der er nogle fede detaljer på. Se om jeg kan. Skuldrene heroppe er lavet rigtig, rigtig smukt. Se om jeg kan få det ind her. Vi gør sådan der. Heroppe er kraven, ikke? Og så ned til ærmerne. Og så den her, den fortsætter bagpå. Og den sidder hamrende godt. Det gør den altså virkelig. Det gør den altså. Så den er jeg rigtig, rigtig glad for. Der er jo ingen tvivl om, at når du strikker en luksusgarn sammen med luksusgarn, så bliver det 2 gange luksus, men prisen bliver også 2 gange luksus. Og nu kan I se prisskiltene her. Herude der har jeg størrelserne, og så har jeg centimeterne på det færdige brystmål på blusen. Her der står, hvor mange meter i tilfælde af, at man vil bruge et andet garn, så kan man regne meterne ud, men ellers her der står, hvor mange fede silke du skal bruge, og hvor mange fede mohair du skal bruge. Og så hvad prisen ender i herude, og det er selvfølgelig, hvis du tager begge dele, som er farvet. Så det er selvfølgelig ikke en billig sweater. Men en gang imellem, så gør det heller ikke noget at få lidt ekstra luksus. Så har jeg, og alt det jeg nævner nu, det er noget jeg selv har fået strikket. Altså det er noget jeg har strikket. Så har jeg fået strikket, jeg har selv en opskrift, der hedder Beach House Sweater, som jeg selv har designet. Og den er der nok efterhånden flere af jer, der kender. Men den blev strikket i noget baby sui alpaca, som jeg har lavet udgå. Og jeg har fået noget andet ind i stedet for, som der hedder Fluffy, eller det kalder jeg den. Og den består blandt andet af en masse alpaca. Jeg manglede noget at strikke, eller jeg har strikket lidt forskelligt op i den. Jeg har jo set Cumulusen, så vidt jeg husker, den så i sidst. Men jeg har farvet noget, og så vil jeg prøve at strikke min Beach House sweater i den, for at se om det var noget, der passer strikkefastheden, og det er den. Den passer spot on. Så jeg har fået strikket min Beach House sweater, som har V-hals, og som bliver gradueret i farverne nedad her. Så har den lange ærmer her, eller lange ribkanter. Og det er fordi, jeg kan godt lide, at den går ud over. Men det jeg også gør nogle gange, hvis jeg skal arbejde i den, eller jeg skal lave noget i den, og ikke bare hygge, så gør jeg sådan der. Så folder jeg lige den der op. Og så har den faktisk som en normal længde ærme. Jeg synes, den er meget, meget lækker at have på. Den er meget, meget blød. Så sådan ser den ud. Beach House sweateren her. Hvis det er, at I skal strikke den i det her fluffy jak i farvet garn, så kan I se priserne her. Størrelserne igen, og brystmålene.
Og her der er de delt op i A, B og C, og det er fordi, du skal bruge 3 forskellige farver, hvor man skifter den ene tråd ud med den næste, for simpelthen at lave den graduering, der er i den. Så der står her, hvor mange fede I skal bruge farve A, farve B og farve C. Og herover der står så prisen, hvis de alle 3 er farvet. I mit tilfælde har jeg taget farve A, den er i den ufarvede, og de 2 andre er farvet. Men den her pris, der står herover, det er, hvis du tager alle 3 farver i farvet. I kan se her øverst, den der grå der, den er den ufarvede. Så heroppe der er det 2 tråde ufarvet. Den her, der er det 1 tråd ufarvet, og 1 tråd af den næste farve. Hernede er det 2 tråde af farve B. Den her 1 tråd af farve B, og 1 tråd af farve C. Og så slutter vi af med 2 tråde af farve C. Men det er en nem opskrift, og lige ud af landevejen. Ingen digedej i den. Så har jeg den sidste trøje, jeg har fået færdig. Det er jo også et stykke tid, siden jeg har podcastet. Så. Den sidste er, jeg kan ikke huske, om jeg var startet op sidst, eller om jeg bare snakker om, at jeg vil starte på den. Men jeg har fået det her nye tweedgarn hjem, som jeg godt kunne tænke mig at strikke noget op i. Og jeg fandt faktisk ud af, at strikkefastheden og garnet passer meget godt til Zipper Sweater Light af Petit Knits. Så den har jeg fået strikket. Og det er første gang, at jeg har strikket noget med lynlås i. Så det var første gang for mig, og jeg synes faktisk, den er blevet rigtig lækker. Med hensyn til lynlåsen, så har jeg jo ligesom fundet ud af, at det var faktisk forholdsvis nemt, nemt ved jeg ikke, om det var, men det var, man skulle selvfølgelig koncentrere sig over alt det her, og lige sætte sig ned med det, men og det tog tid, ikke? Men jeg synes ikke, det var decideret svært. Men jeg ved ikke, om I kan se det her. Når man sætter lynlåsen i, så skal man jo holde en vis afstand fra der, hvor du syr det i, og så ud til lynlåsen, for at selvfølgelig lynlåsen, den ikke kører i den. Og det synes jeg egentlig, jeg har formået meget godt her på udvendig side. På indvendig side derimod, som I nok kan se der, så har jeg altså simpelthen, nu vender jeg lige sådan der, jeg er simpelthen kommet til, kan I se det, at tage den for langt ud. Den skulle faktisk have været der tilbage at ligge. Og det er den altså ikke, den ligger der. Og det gør, jeg tror godt, jeg kan klippe den her på et tidspunkt, men det gør altså, at lynlåsen går i. I kan se her, det er også udvendigt, der er den altså alligevel også hævet fat. Og det er lidt ærgerligt. Eller det er selvfølgelig meget ærgerligt. Men så ved jeg det til næste gang, hvordan man skal gøre. Men jeg synes, Og så fik jeg også, man skal ligesom, når man sætter lynlåsen i, så for at lynlåsen ikke kan rulle hele vejen ned og gå op og sådan noget, så skal man så lave en masse sting henover med en sytråd, for at den ikke kører længere ned. Og det er jo selvfølgelig meningen, at det stykke med sytråden, det skal nederst og gemmes bagved. Det skete heller ikke for mig. Så den sidder der midt i det hele. Jeg ved ikke, når showet kører, om man tænker over det. Men den skulle altså som sagt have været helt hernede. Og jeg ved ikke, hvad fanden jeg har lavet. Men den sidder der. Det er min første trøje med lynlås i, så det er okay. Ikke? 10% fejl må der gerne være. Det skete så alt sammen godt nok med lynlåsen, men skide være med det. Jeg har strikket det med ny ufarvet tweed, og prislisten her igen, I kender efterhånden snart rutinen her, hvad det er, den viser, og den færdige pris i ufarvet tweed. Og der synes jeg igen godt, at jeg kan være forholdsvis med på prisen. Jeg synes ikke, det er dyrt af en sweater. Så ved jeg godt, det er ufarvet, men det er i princippet underordnet, hvis man godt kan lide farven. Hvis man gerne vil have noget farvet af det, så skriver eller ringer man bare til mig, fordi jeg vil gerne farve på det. Men pt. Så har jeg simpelthen så travlt, og jeg farver så meget garn i øjeblikket, at hvis ikke der er nogen, der ligesom siger til mig, at de har behov for den i farvet, så bliver det simpelthen ikke gjort, fordi ja, jeg har simpelthen ikke tiden til det. Det var faktisk det, jeg var blevet færdig med. Så vil jeg gå i gang med mit
Nu triller alle bøjtene her. Sådan der. Jeg er gået i gang med en ny ballonsweater. Appetit Knit. Og den kender jeg jo nok også alle sammen. Det er jo en gammel svend. Jeg har strikket en før i grøn. Den hænger derovre. I en tråd minkgarn og en tråd mohair. Og den er blevet fuldstændig fantastisk lækker. Men igen sker der jo det, at når man har dem hængende over på stativerne eller på ginerne, og det har vi jo, når vi er i en butik hele tiden, eller har det med på messer, så bliver det bare lidt træt, det garn, ikke? Det kommer til at hænge lidt. Så jeg besluttede mig for, at jeg vil have en ny sweater til mig selv, som ikke skal hænge i butikken. Og det er faktisk først bagefter, jeg fandt ud af, hvor meget min farve ligner hendes, der er her på. Og det var faktisk egentlig ikke meningen, fordi det så jeg først bagefter, efter jeg havde ligesom fundet garn. Men jeg strikker den igen i en tråd minkgarn og en tråd mohair. Og det er i farven karamel. Og det er de to farver her. Lidt svært at se, måske på grund af lyset her. Sådan der. Og der er jo selvfølgelig et spil i det. Minkgarnet der i forvejen spil i. Så det er jo som det er. Men der er jo lidt spil i, fordi den ene er lysere end den anden, eller omvendt. Men jeg synes faktisk, resultatet er rigtig godt. Jeg har fået træet fra til ærmer her. Og er godt på vej derned af. Og jeg synes virkelig, ballonsweateren er lækker. Den kant, der er fra halskanten og så ned over skulderen her. Den er simpelthen så smuk, synes jeg. Og jeg synes, ballonsweateren sidder godt. Den er feminin. Og det fede ved at bruge minkgarnet i forhold til at bruge et almindeligt håndfarvet fingeringgarn, det er, at det vejer simpelthen ingenting. Det er igen det med, at vi kan bruge det som et fingeringgarn, men da du ligesom får 200 meter ekstra foræret, så gør det altså også bare sweatrene lettere. Og ja, jeg synes simpelthen, den er blevet super, super lækker og har et dejligt spil i farven. Lægger vi lige herover. Sådan der. Så er jeg i gang med, den ligger der. Så er jeg i gang med et design fra Knitwear by Marky. Det er søde Malene, der har designet en cardigan i en tråd af mit, nu fik jeg hår i næsen igen, i en tråd af mit minkgarn. Og den hedder Skjoldmø cardigan og ser sådan her ud. Den er simpelthen, ja, hun skriver selv, kan jeg se, fnuglet cardigan. Og det er den bare. Den vejer ikke en lise. Jeg har valgt at strikke den i ufarvet mink. Og når nu det er sådan en meget let cardigan, og med hulmønster, og som sagt er den åben jo, fordi det er en cardigan, så er den altså temmelig svær at vise. Men nu prøver vi. Jeg har den her. Jeg har taget fra til ærmer. Det er der. Og så har jeg fået strikket det der nedad. Jeg mangler lidt dernede af nu, men jeg er lige stoppet lidt på den, fordi at det var faktisk egentlig fordi, at jeg skulle på ferie. Og så besluttede jeg mig for, at jeg synes, det var lidt svært at håndtere mønsterstrik, selvom jeg må sige, at man kan det i hovedet til sidst. Du når ikke ret langt ned, før du kan mønstre i hovedet. Men til trods for det, så synes jeg alligevel, at det kunne jeg ikke overkomme på en ferie, fordi jeg gad faktisk slet ikke tænke på sådan noget dernede. Så den blev skiftet ud med noget andet. Og siden da, der har jeg faktisk ikke rigtig der er jeg ikke rigtig kommet i gang med den igen. Og det kan jeg godt mærke nu, hvor vi har den fremme, at jeg egentlig er lidt ked af det over, fordi altså, holy moly, den er bare så lækker. Det er helt vildt. Og den ser meget lille ud, men den bliver jo selvfølgelig, den skal blokkes på grund af alt det mønster her, så den bliver altså ret let og lækker til sidst. Jeg strikker den i øvrigt på min Lantern Moon, jeg har her, som jeg er rigtig glad for. Den fortæller jeg om lidt senere. Men den er jeg i gang med, og den havde jeg egentlig overvejet lidt. Nu må vi jo se, om det skal være en del af mit Knit-A-Thon-projekt, om det er noget af det, jeg skal starte op på. Det går jeg overvejer lidt på.
Så har jeg mit retrillesjal. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske, at jeg er i gang med at strikke mit eget sjal her, sjalsdesign. Og det er til min svigermor, som ønsker sig noget, hvad kan man sige, et sjal, som ikke kløede. Og det ser sådan her ud. Hun vil så ikke have den der dusk med, så hun vil egentlig bare have det der. Og det er jeg egentlig også, altså det er sådan noget, det bliver strikket på en gang imellem. Det haster ikke helt. Selvom det burde snart gøre det, ikke? Fordi det er ved at være tid. Det bliver strikket i, Det bliver strikket i en tråd cashmere silke. I farven My Way. Og ja, der er noget lidt længere, når man sådan lige får hivet lidt i det, ikke? Og det bliver blokket, så fylder det lidt mere. Det er jo selvfølgelig svært, når jeg nu vælger at have det på så lille en pind, at man ikke kan strække det ud. Så er det selvfølgelig lidt svært at vise, hvor lang man er. Men jeg er lige i gang med en hulmønstersektion heroppe. De bliver strikket på min Haya Sharp, og de er faktisk vildt lækre. De er meget, meget skarpe. Og det synes jeg faktisk egentlig er meget lækkert, i hvert fald til det her garn. Det splitter ikke det her garn, og det kører sgu egentlig bare ret godt derudad på de her pinde her. Men som sagt, så er det ikke det, der går stærkest, så det er ikke lige det, jeg bliver færdig med lige nu og her, tror jeg. Nu skal hun vist godt nok ikke have det så stort, som jeg har lavet det. Hun vil gerne have det, jeg tror det var 70 x 40. Og det andet her, ellers når jeg strikker det normalt, det er meget større end det. Så er jeg gået i gang med et nyt projekt også. Skal vi se, hvad det er. Det var ikke der. Der? Nej, det var sgu da heller ikke det. Hvad fanden har jeg gjort af det? Der. Det er denne her, der hedder Rikke Sommertop. Og det er Rikke Jønsson, en rigtig, rigtig sød lady på Instagram, der egentlig har fået ideen til det, og så har Katrine Hannibal fra Yngling ligesom sørget for, at det blev til en opskrift. Jeg synes jo selv, at jeg godt kunne bruge sådan en her i alle farver. Til at have en under en blæser, en skjorte, udover et par joggingbukser herhjemme, til sommer. Ja tak. Jeg vil gerne have en i hver farve. Men jeg skulle starte et sted, og der synes jeg faktisk, selvom den er lidt gennemsigtig, for det kan man se, du kan ligesom se hendes BH, der kører herop, så synes jeg ikke, at det gør så meget igen. Og jeg synes, en hvid, den er anvendelig til alt. Så jeg har faktisk bestemt mig for at strikke den i hvid. Og jeg har valgt mit merino silke og min korte Lantern Moon-pinde. Og så er jeg faktisk gået i gang her. Der. Den bliver strikket nedefra og op. Og kan I godt se, den kan godt passe, ikke? Jeg blev lidt forskrækket, men det står faktisk også i opskriften, at den ser altså sådan her ud. Altså meningen er, at der er en negativ is, så den kan sidde ordentligt, når den kommer på. Men jeg blev sgu lidt forskrækket, så jeg må ærligt indrømme, at her den anden dag, der prøvede jeg den. Altså der smed den på en vejer, og så prøvede jeg den. Og ved I hvad? Den passer. Og den sidder ikke engang stramt. Så det er bare derudad. Den er sjov at strikke, fordi det er tv-strik. Det er jo ligesom bare at køre derudad. Så det er... I kan ligesom se mønstret her. Det er simpelthen bare derudad. Og det er faktisk meget rart en gang imellem. Så den tror jeg helt sikkert, jeg kommer til at strikke på i løbet af det her knitterton. Det tror jeg. Nå, under min første video, der måtte jeg faktisk slukke den og gå ud og hente noget, fordi jeg kom i tanke om, der er noget, jeg vil vise jer. Men det ligger her jo så nu, så nu er jeg fri for at slukke. Det er faktisk 3 projekter, som jeg egentlig ikke havde taget med, men som jeg godt kunne se, at dem kunne jeg nok ikke slippe udenom. Det første af dem, det er, jeg er ikke sikker på, at jeg har vist jer det. Jeg kan ikke huske det, men nu får I det i hvert fald.
Det er Skal Sommernat Sjæl af Pia fra 50 Fabulous. Og det bliver strikket i en tråd fingering, og så en tråd mohair. Og igen, jeg er jo ikke til de vilde farver, men da jeg havde lavet de her to, det er den hedder Song Thrush Egg i farve. Da jeg havde lavet de to, der blev jeg fuldstændig forelsket i dem. Så jeg starter op på det, og igen er jeg også gået i stå, men ja, det ser sådan her ud. Jamen, jeg vil til, altså når jeg ser det her igen, så bliver jeg fuldstændig vild i varme og tænker, hold kæft mand, det skal jeg bare strikke videre på. Jeg synes, det er så smukt. Og netop med den der lette mohair, men som matcher lidt i farven. Og jeg elsker de der få speckles, der kommer undervejs. Lækkert, lækkert, lækkert. Det bliver jeg altså også nødt til at strikke videre på, det kan jeg godt mærke. Nå, så kommer der sådan to, det er nok også derfor, jeg har lavet den ligge derude, fordi jeg synes ikke rigtig, jeg gad vise det, og så tænker jeg, ej Bettina, altså, man bliver også nødt til at vise nogle ting, som ikke er i orden, eller man ikke selv synes er i orden, eller noget, der er træls, og det får I så nu. Jeg skulle have et lettere sommerprojekt med på ferie, da vi skulle til Sicilien her i sommer, i stedet for den der cardigan. Og så havde jeg faktisk, jeg tager det lige ned, fordi så kan I bedre se det. Der. Så havde jeg faktisk en farve, som jeg faldt pladask for, der hedder Spring in the Cottage. Det er lidt svært, når der er så meget lys fra den ene side af. Den er her. Og den besluttede mig for, at den vil jeg strikke noget op i, fordi jeg synes, den var så pæn. Jeg har ikke opskriften med, fordi helt ærligt så ved jeg ikke lige, hvor den er henne lige nu. Men det er et sjal af Steven West. Og jeg mener faktisk, den er jo oversat til dansk. Og jeg mener på dansk, der hedder den Rejsesjal. Og jeg fandt den inde på Ravelry. Og det er et rejsesjal, fordi det virkelig, virkelig er kedeligt strik. Det passer ikke. Men det er bare, det er glat strik. Og det er jo sådan set bare derudad. I en tråd fingering. Og det er jeg i gang med her. Jeg skal nok vise jer mere. Jeg har den her snut tilbage af det første fed, og her der kan I se størrelsen på det nye fed. Og man bruger faktisk 2 fed, hvis jeg skal have den endelige størrelse. Og det vil sige, det bliver motherfucking stort. Ej, undskyld. Det bliver rigtig, rigtig stort. Men det er okay. Jeg elsker store sjaler. Men så var jeg egentlig blevet lidt træt af, at jeg synes, det måske var lidt vildt. Det var lidt for meget. Så som I lige kan se her, så kommer der sådan en ret rille her med nogle mellemrum. Og jeg var faktisk blevet lidt i tvivl, om jeg skulle have gjort således, at sådan en sektion, den var den her farve, og den næste sektion faktisk bare var hvid. Og så skiftede imellem dem, så det føles lidt lettere. Fordi jeg synes, når jeg lige så det, så tænkte jeg, det er godt nok lidt vildt. Men jeg må ærligt indrømme, når jeg ser det på fjernsynet, jeg skulle til at sige på telefonen her, så ser det sgu egentlig meget pænt ud. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvordan det ser ud på jeres skærme. Men lige pludselig synes jeg egentlig, det ser lidt fedt ud. Og hvis nu, at man tog det på, bare for eksempel til det her, det kunne man da sagtens i den farve. For ellers er det faktisk lagt stille. Det er faktisk blevet røget ud til en tænker, fordi jeg var i tvivl om, hvad jeg ville. Men jeg tror da måske godt, jeg kan finde på bare at fortsætte på det, og så få det færdigt. Med 2 fede, tror jeg. For ellers var mit alternativ, det var, at jeg ville slutte nu, og så bare lade det have den størrelse, det har. Men jeg tror sgu alligevel, når jeg ser det derinde, så ser det ret lækkert ud. Så det kan godt være, at jeg alligevel fortsætter på det. Det er også på min Lantern Moon. De er lækre, det må jeg bare sige. Så derfor så, ja, så lader det en af dem, der ligger i de poser der. Så har jeg den anden, der gør lidt ondt. Og det er fordi, ja, det her vil jeg gerne lige sige, at det her, at I skal gøre, hvad jeg siger, og ikke hvad jeg gør.
Jeg er i gang med Emmeline sweater fra Katrine Hannibal og Yngling. En ganske almindelig sweater med raglan og rund hals, og altså, der er ikke noget der. Og da Katrine var på besøg heroppe for nylig, det er ikke for nylig, det er lige efter sommerferien afsted, så synes vi egentlig, at det kunne være lidt lækkert at få den strikket op i en tråd mohair. Jeg kunne godt tænke mig en sweater, som jeg kunne have ud over for eksempel en skjorte. Jeg skal lige redde det her ud her. Ud over for eksempel en skjorte, og så skulle den bare være florlet. Og det er fint. Det bliver den også. Og jeg synes faktisk også her. Jeg har lige sat den på hold hernede, fordi jeg er lidt i tvivl om, hvor lang jeg vil have den, for jeg vil gerne kunne se, at skjorten ligesom stikker ud nedenfor. Og ærmet sat på hold der. Og så er det så, vi kommer til det. Fordi, hvad er det, man skal, når man strikker med håndfarvet garn? Det er nemlig rigtigt. Man skal skifte imellem fedene. Man skal alternere. Og jeg var rigtig godt i gang, og jeg havde taget den med på Fanø. Og strikket lidt på den om aftenen. Og der er jeg jo lidt træt. Så da jeg var færdig med det ene fed, så starter jeg på det næste fed, og så strikker jeg derudad. Og så var det først, da jeg kom hjem, at jeg ligesom tænkte, der er sgu noget galt her. Der er et eller andet galt her. Og så er det fordi feden ikke var helt ens. Så her har jeg resultatet, hvor man kan godt se det, ikke? Det er faktisk lidt nemmere på afstand, tror jeg. Lige der, der skiller den. Hele vejen ned. Og så tænkte jeg, okay Bettina, du må bare travle op. Og så i gang igen. Så gik jeg med at travle op, og så var det lige pludselig, at jeg kom i tanke om, hvor træls mohair det er at travle op. Så gik jeg død i den. Da jeg samtidig kom i tanke om, det er ikke både at travle op derhen til, så har jeg jo stadig et problem, fordi jeg bliver ligesom nødt til at alternere. Så kunne jeg godt se, at så er spørgsmålet, om jeg skal helt hen tilbage, hvor ærmet startede, og hvor jeg faktisk også, jeg tror sgu det er tæt på, man faktisk også kan se der, at jeg har startet der, tror jeg. Ej, shit. Okay, det kan jeg måske overleve. Men under alle omstændigheder blev jeg nødt til at travle lidt mere op, og det kan jeg bare mærke. Det gider jeg ikke. Jeg gider ikke travle det lort op. Og stadigvæk, så synes jeg bare, at jeg er kommet så langt, at jeg tænker, Bettina, for helvede, tag dig nu sammen. Men den kommer lige så stille ned i posen igen, og så bliver den lige lagt ud til siden, indtil jeg synes, at den er velkommen her igen, fordi den bliver jeg godt nok sur på. Meget sur. Nå, videre. Det var sådan set det, jeg er i gang med lige nu. Kommende sweatre, der har jeg nået at lave lidt om, siden at jeg lavede podcasten den første for 2 dage siden. Fordi jeg har strikket en Marseille sweater fra Petite Knits for lang tid siden. I ufarvet hvid med striber af min mochaccino. I 100% cashmere. Og den er gorgeous. Den er så lækker. Og så tænkte jeg igen, at det er jo en af dem, der hænger i butikken og ikke har det så godt. Og så tænkte jeg kunne godt tænke mig sådan en lækker sweater til mig selv. Og så tænkte jeg, at for jer, der ikke lige ved, hvordan Marseille sweater ser ud, så ser den sådan her ud. Og så tænkte jeg, der vil jeg gerne strikke igen. Og jeg fandt farver. Den skal være ufarvet hvid. Og så skal den have striber af den her, som er min Dusty Fall farve. Det synes jeg er lækkert. Men så kom jeg lige i tanke om, at Anne Wenzel har en rigtig, rigtig lækker sweater, som har samme strikkefasthed. Og for det første er det måske lidt sjovere at strikke en anden sweater igen, altså i stedet for at strikke den samme 2 gange. Og for det andet, så er jeg også lidt i tvivl om, ikke egentlig, jeg synes, den er lidt mere feminin. Men det er den her Rubinia Lights med en strikkefasthed på 20 masker,
Så vil jeg have bunden hvid, ligesom den er, og så alle striberne der med takker på, de skal så være grønne. Jeg ved det ikke rigtigt. Altså den der herover, den er jo virkelig ud af landevejen, Marseille sweater. Men hvad jeg lige har læst på den anden her, så er den også forholdsvis derudad. Og på en eller anden måde, så synes jeg, at den virker lidt mere feminin. Så det ved jeg ikke helt, hvad jeg ender ud i. Men meningen var også, at til Knitterton, så vil jeg strikke nogle af alle de ting her, som der mangler at blive strikket op. Nogle af alle de projekter, jeg ligesom er i gang med. Og samtidig så fik jeg så sådan et eller andet flip og tænkte, nej, det er Knitterton. Jeg vil starte op på noget nyt også. Det gør alle de andre helt sikkert også. Så nu står jeg sådan lidt og piver lidt, og ikke helt kan finde ud af, om jeg synes, jeg skal starte op på noget nyt, eller om jeg egentlig faktisk tænker, ej, ved du hvad, Bettina, lad lige det ligge, til du har strikket på noget andet. Fordi sådan noget som for eksempel Rikkes sommertop, eller min ballonsweater, de er jo vildt lækre strik på også. Og der tænker jeg bare, jamen, keep on going. Men jeg ved det ikke lige. Men det finder jeg ud af i morgen, hvad jeg gør. Så vil jeg som sagt også gerne vise jer noget, jeg har fået strikket op. Det er 3 bluser, jeg har fået strikket op. Den første er fra Trillemor, Charlotte. Og hun har strikket min, eller ikke min, hun har strikket Florine sweater op af Valentinas Knits i en tråd minkgarn. Den er her. Det er i, kan I se enderne her, de er simpelthen så smukke. Det er i farven Rococo. Og igen, det er størrelse 4, og der er brugt 2 fed til størrelse 4. Og her, der har vi prisen. Der er igen størrelsen, det færdige brystmål, og jeg har strikket størrelse 4, det er den der nede. Og der står, at jeg har blevet nødt til, hvad kan man sige, at skrive meterne og antallet efter, hvad opskriften siger. Men Charlotte har strikket størrelse 4 efterhånden mange gange. Og hvis du kører det i minkgarn, fordi det fluffer op og fylder mere, så kan du altså nøjes med 2 fed til og med størrelse 4. Og det vil sige, jeg synes altså prisen her for en sweater i farvet minkgarn, der kan vi sgu også alle sammen være med, kan vi ikke det? Det synes jeg altså. Så den er jeg super glad for. Jeg har allerede haft den på flere messer, og I har været hen og gramse rigtig mange af jer. Så, og jeg har solgt så meget minkgarn. Så I er glade for det, og det er rigtig dejligt at se. Så har jeg fået strikket en op. Som hedder Geotie, fra en, der hedder So Tango Knits. Den er her. Det er en trøje med 3/4 ærmer. Jeg vil lige se. Kan I se mønstret? Og lige tage mønstret herhen, så I kan se det her. Og 3/4 ærmer her. Og mønstret, der er her foran og på ærmerne, det er bagpå på ærmerne, men ikke bag på selve trøjen. Og nu skal jeg se, om jeg kan vise det her. Under ærmerne her, ligesom på en af de andre, vi viste der går den her med. Den går ikke op på ærmet, men den går hele vejen ned langs siden her. Så en ret lækker detalje, synes jeg. I kan se heroppe, de kommer faktisk op fra Ravlanden på hver side her, og kører hele vejen med ned og samler sig under. Det er ret godt lavet, synes jeg. Det er det altså. Den er strikket i mit ufarvede kamelgarn. Og nu skal jeg se. Prisen her er, hvis I skal have den ufarvede. Der er det er fordi, jeg har lavet en, man kan lave, i opskriften findes den både med kort og med 3/4 ærmer. Så den her over her, det er hvad du skal bruge, hvis du vil strikke med korte ærmer, og hvad prisen vil være i ufarvet.
Og det herovre, det er hvis du vil strikke med 3/4 ærmer, og hvad det koster med 3/4 ærmer. Men I skal huske det i ufarvet kamel silkegarn. Der må jeg indrømme igen, jeg synes man kan få en lækker sweater til forholdsvis billige penge. Så har jeg fået strikket en gammel kending op. Ikke en gammel kælling, men en gammel kending. Det er Zweig sweater fra Caitlin Hunter. Og jer, der har fulgt mig i flere år, ved, at en af mine veninder har strikket den her op tidligere, og vi har haft den med på messe på Fanø. Og nu synes jeg, nu skulle den med igen. Den er med alle de her fine sommerfugle ting her. Og den kan man selvfølgelig lade være med at lave, hvis man hellere vil have den enkelt. Men jeg synes faktisk, den er meget sød. Den er strikket i ufarvet mørk jak, og så er det den ufarvede hvide jak, der er sat på til. Og hvis man strikker den præcis som jeg har den her i de ufarvede hvide og ufarvede mørke jak, så kan I se her, hvor mange fed I skal bruge af bundfarven og af mønsterfarven, og hvad den samlede pris den vil blive. I skal lægge mærke til ved den her sweater, at jeg i hvert fald synes, at den faktisk har forholdsvis smalle ærmer. Fordi jeg kan passe den her, men jeg må altså indrømme, at den sidder godt nok stramt over min arm. Og jeg synes altså ikke, jeg har der lidt, der hænger nede, men altså, har vi ikke alle sammen lidt af det der blæver der? Jeg synes ikke, det er sådan, de er tykke, altså. Og den, nu er det Rikke, der har strikket den op for mig, og så er det jo selvfølgelig svært at vide for hende. Havde jeg selv skulle strikke den, så havde jeg jo kunne prøve den, og så havde jeg jo nok sat nogle flere masker ind eller noget, så jeg kunne have min arme i den. Det må jeg nok ærligt indrømme. Så er det, vi er kommet til et sted, hvor jeg godt kunne tænke mig at vise jer noget, som jeg har fået lov til at låne af Malene fra Knitwear by Maki. Fordi hun har altså designet en del ting i mit garn, og det synes jeg simpelthen, I skal have lov til at være med til. Især jer, som ikke har haft mulighed for at komme på messerne. Og der er altså en lille bunke, og det er også derfor, jeg siger, at tingene tager altså lidt tid i dag. Så den første er en, der hedder en Zipper cardigan. Og den er her. Og det er altså lidt svært at vise en cardigan. Men halsen kan I se. Den er der. Og lavet utrolig lækkert hernede af. Hvis I ligesom kan se. Og det er en stor... Nu, den her er altså ikke strikket i min størrelse. Den her er strikket i XL, så den er forholdsvis stor. Men jeg vil lige sige, inden I tænker, hold da kæft, den er stor. Så er det meningen, at ærmerne er sådan nogle mega ballonærmer. Og jeg er i gang med at få strikket den op i min størrelse, så at I kan prøve den på de næste messer. Men prøv lige at se det ærme. Jeg er fuldstændig speechless. Jeg synes, den er så lækker. Så lækker. Nu viser jeg altså kun den ene halvdel, fordi det er simpelthen ikke til at holde begge to op, og så det ser pænt ud. Jeg synes, den er så lækker. Den bliver strikket i en tråd minkgarn og en tråd mohair. Og det gør altså igen, at vi er ude i, at selvom den er så stor og oversized og ballonærmer og hvad ved jeg, så er den altså let. Den vejer næsten ingenting. Og det synes jeg er lidt lækkert. Jeg har skrevet her, hvad den koster at strikke i farvet mink og mohair. Og det kan I se der. Så jeg synes, den er til at komme til for penge. Den anden, jeg vil vise jer her, det er en, som hedder Grosvætter. Og den er, altså, den er bare amazing. Og den er bare skidesvær at vise, for den skal næsten vises på en gine eller på. Jeg burde måske have taget den på i dag. Men den har sådan en mega stor krave, og den her krave kan man enten folde ned over skuldrene, som den er her, eller man kan i stedet for tage den på, og så lade den ligesom hænge ned, sådan der foran. Den er strikket i en tråd af mit fluffy, og den er også
lige til at strikke i. Jeg ved ikke, om I kan se mønstret, om det er til at se. Ja, den vejer ingenting. Den her er strikket i størrelse medium, og der er gået 2 fed til, lidt under 2 fed. Altså, så ja, det er jo ikke engang 200 gram. Og prøv lige at se her. Prøv lige at tjekke prisen på det her. Ikke? Og den her farve, jeg har her, det er det ufarvede grå fluffy. Det er simpelthen som den er fra bunden af. Den ser altså lidt gullig ud. Det er den altså ikke. Jeg tror lyset er ved at snyde lidt. Det er ved at blive mørkt derude. Den synes jeg altså... Ikke? Den er simpelthen... Den er lækker. Den er billig. Den er alt, hvad vi gerne vil have. Jeg vil se, om jeg kan finde de rigtige skilte til de rigtige. Der, den her til der, og den her til der, og her. Så har vi den her. Bupti. Det er Frejdis-sweater. Jeg skal lige sige igen, de her er nogle, jeg har lånt af hende, så de er strikket i størrelse XL. Den er strikket i mit Jak Sport, i henholdsvis det mørke ufarvede sport og det hvide ufarvede sport. Og den er lækker. Den er så lækker. Den hedder Frejdis sweater. Og alle de her opskrifter kan I finde inde på hendes hjemmeside. Her kan I se prisen og hvor meget der skal bruges til de forskellige størrelser. Og den er jo også, altså sådan en der er jo ideel at lave også med et farvet bærestykke eller noget der til i stedet for, ikke? Og så bruge nogle farver dertil. Nå, nu skal I se her, så har jeg den her famøse skjoldmø cardigan, som jeg viste jer før, jeg var i gang med. Og her kan I ligesom se den færdig, hvor den er blokket. Jeg vil ønske, det var mig, der var færdig, men det er det altså ikke. Og det fede ved ærmerne er blandt andet, at man tager ikke ind på dem. Det vil sige, at du strikker dem ud i et. Og så tager du bare ind her til sidst, for at lave ribben. Så det vil sige, at der er ikke nogen indtagning eller noget i det her mønster. Det er vitterligt bare at samle masker op, og så bare køre derud af. Og den er lækker til, jamen jeg kan bare lige se det for mig, om sommeren ud over en sommerkjole, eller om vinteren, hvis man bare lige bliver lidt kølig. Fordi minkgarnet varmer rigeligt, så selvom den er så luftig, som den er, så varmer den altså nok til, at vi ikke sidder og koger. Jeg har her skrevet ufarvet og farvet. Her har jeg prøvet at lave i stedet for, at jeg skriver, at hvis du vil have den i farve, her der står, hvor mange fede du skal bruge af minkgarnet. Her der står, hvad den koster i ufarvet, hvis du tager den i hvid, og her hvis du tager den i farvet mink. Igen. Vil jeg gerne lige pointere prisen. Også selvom det er farvet, for det er håndfarvet garn. Lækkert. Når vi er ved den skjoldmø cardigan, så har hun også designet noget, der hedder en skjoldmø tee. Og den er her. Og den tænkte jeg, jamen den er også sød, og det er den også med det mønster. Og så var der lidt lun den dag, og jeg fik nogle strikkedamer på besøg, og så tænkte jeg prøver lige den her på. Og så havde jeg bare taget sådan en lille, sådan en lille stroptop. Den havde jeg bare lige taget på indenunder. Punktum, var den lækker. Oh my god, Malene. Den sidder så godt, og den er så let. Den vejer ingenting, og den er så sød, når man får den på. Den kunne jeg også godt tænke mig i alle farver. Bare sådan lige, hvis I vil vide det. Den bliver også nødt til at strikke på et tidspunkt. Og prøv lige at se der. Det er så i hvid, det er ufarvet. Så derfor er den lidt billigere, fordi det er ufarvet. Men helt ærligt, det er 2 fede. Mangler I en tige, så vil jeg klart strikke den. Det vil jeg ikke være i tvivl om.
Jeg mangler et skilt til den her. Den der. Den var her. Den næste, eller den næstsidste af hendes, jeg har, det er en, der hedder en Gro Slipover. Den er også strikket i mit Jak Sport, som egentlig er meningen som sådan en tynd slipover, du netop kan tage ud over en skjorte eller noget. Og i et meget, meget sødt mønster. Nu skal jeg komme tæt på, så kan I se det der. Det gik godt. Et meget, meget sødt mønster. Den her, det er i farven Beach House, som er sådan en sandfarvet farve, jeg har lavet. Og her, der er prisen og størrelserne i farvet Jak Sport. Hvor meget I skal bruge der til. Jeg kan se, at lyset bliver forkert. Nu begynder I jo at kunne se jer selv. Gør I ikke det? Jo, for jeg kan se det derinde. Det beklager jeg altså. Det er simpelthen fordi, at lyset begynder at komme anderledes ind ad vinduerne nu. Nå, så må I se på mig. Nå, noget andet, hun har strikket op, som bliver strikket i en tråd. Fluffy Jak. Og en tråd hvid Jak, men der kan du bruge en hvilken som helst tråd. Altså en tråd fingering, og så en tråd fluffy. Prøv lige at se her. De sidder hamrende godt. Virkelig, virkelig godt. De er lune, og altså det jeg vil med dem, det er, at du tager dem på, og så passer det bare. Det synes jeg er lidt lækkert. Jeg føler simpelthen, at de sidder fast på mine hænder-agtigt. Og den her, det er strikket i den grå fluffy, altså den ufarvede, ikke? Og så en hvid Jak dertil. Så har hun til det sæt, det vil sige, at man får både hue og vanter i sættet. Der har hun lavet en hue hertil. Og jeg har prøvet den på, den sidder faktisk rigtig godt. Jeg vil altså ikke gøre det nu, fordi hun har kommet til lige at lukke den lidt for stram af her. Og det vil sige, hvis jeg tager den ned over nu, så sidder jeg mit bruncreme på der. Det synes jeg alligevel ikke, det var så sødt gjort. Men den er sådan lidt, når jeg tager den på, så bliver den sådan lidt baggy bagtil. Og det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, at den hænger sådan lidt sådan der bagpå, at den er lidt baggy. Det sæt, det solgte vi på Fanø, og det satte jeg bestemt også på, vi har med til Kreative Dage i Fredericia, det sæt, hvor man simpelthen kan købe et kit med huevanter, et kit til både hue og vanter sammen, med garn og opskrift i, og opskriften er printet ud. Det satte jeg på, med der. Jo, så skal jeg huske at sige, at Malene fra Knitwear by Maki, og hvis I lige skal se, hvordan, så er det sådan der. Men som sagt, jeg linker, altså alt hvad jeg har snakket om i dag, og hvad der kan linkes til, det bliver linket til i boksen nede under, og der kan I finde det hele. Det jeg vil sige er, at nu sidder jeg og ser det her i Knitterton, hvis ikke du ser det senere. Hvis du er i gang med de 24 timers Knitterton, så har Malene et specielt tilbud under de her 24 timers Knitterton. Det er, at hun har lavet en taske, som er helt specialdesignet til Knitterton, og det vil sige, at du kan ikke få den efter Knitterton. Det er kun nu, den bliver lavet. Så gå ind på hendes Instagram, hvor hun hedder Knitwear by Maki, og se efter hendes opslag, hvor hun skriver det med den her taske. Jeg har set, hun allerede i dag, og der er det fredag, har lagt et opslag op om, at man kan skrive til hende, tror jeg, vedrørende tasken. Så gå lige ind og læs noget mere på det opslag om hvad og hvordan. Hun shipper worldwide, så selvom man er dansker i udlandet, så skal hun nok sende det til dig. Så gå ind og tjek hende ud. Det sidste, jeg vil til, inden at jeg lige skal fortælle jer om nyhederne, det er, at jeg godt lige kunne tænke mig at vise jer, hvad det er, jeg har fået købt siden sidst. Jeg har fået købt lidt. Det første, jeg vil vise, det er dem her. Jeg har købt et kort og et langt sæt af dem, der hedder Lantern Moon. Og
der er ikke noget reklame her eller noget, fordi jeg betaler selv det hele. De er her. Og det er dem, hvor at de er lavet af ibenholt træ, og så er, hvad hedder det, dutten hernede, hvor at vi spænder noget fast i, den er belagt med guld. Og jeg synes faktisk, de er forholdsvis spidse. De er lette. Overgangene til vejerne er gode. Og det fedeste af det hele, det er, at den her til ligesom at lukke sammen på, den er her, som du stikker ind i for ligesom at stramme vejeren fast. Den er vildt genial, fordi ofte synes jeg, så har jeg det i hvert fald med, når jeg strammer de andre, så har jeg det med at bøje de der små metalnogen, der er med, fordi nogle gange skal der strammes lidt hårdt. Og det synes jeg er træls. Det gør du ikke her. Det er bare lækkert gear. Så dem har jeg købt siden sidst, sådan 2 sæt. Og de bliver brugt ganske flittigt. Nå, så har jeg købt noget, jeg er lidt i dilemma med mig selv om. Og det, jeg håber lidt på måske, at I kan være behjælpelige med mit problem. Jeg har købt hos Yngling, da de var på Fanø. Der købte jeg et nyt pindeetui. Og det er lavet i sådan noget bøffellæder udenpå og i noget stof indeni. Og min plan med det var, at jeg gerne ville have min Lantern Moon over i det, fordi jeg synes ikke, der er så noget særligt ved det der. Jeg tænkte egentlig, jeg vil gerne have dem samlet. Og så købte jeg det her etui, og nu har jeg fundet et problem, og det vil jeg høre, måske I kan være mig behjælpelig med, om jeg kan løse, og i så fald, hvordan. Det er det her etui her. Jeg tror, der står Nitlux, altså Nit, og så LUX, Nitlux. Man kan godt mærke, at det er noget helt andet end mutslæder. Altså det er læder det her. Det kan man godt mærke. Og så åbner man op her. Og herinde, der er lige sådan en der. Hvis du kan sætte maskemarkør eller et eller andet fast i. Og et par lommer her. Så er det jo så, at de har lavet det her famøse noget her. Det er jo ligesom set før, så det er jo ikke nogen, altså det er ikke fordi det her er noget vildt. Overhovedet ikke. Men så er det så, at inde i dem her, der er de ligesom delt, så der er plads til 3. Jeg tror meningen er, at man skal have vejer herinde, eller rundpinde med pinde på, det ved jeg sgu ikke. Men så er der jo ligesom de her huller ned i her, i dem der, hvor at jeg havde tiltænkt, at der skulle pinde ned i, og så vejerne ligge bagved. Men kan jeg finde en Lantern Moon? Det kan jeg her. I kan jo ligesom se, at det der er længden på dem, når du putter dem ned i. Når du putter dem ned i her, ikke? Så er det der jo ligesom længden på dem. Og nu tager jeg min Lantern Moon og sætter ned her for enden, hvor den vil falde ned, ikke? Kan I se problemet? Hvis jeg tager i det her lille bitte hul her, og putter 2 pinde ned i den, og de falder derned til eller et eller andet, så kan jeg sgu da ikke få dem op. Omvendt set, når du altså, det gør heller ikke noget, de behøver ikke stikke op. Men lad os nu sige, at selvom spidserne de så bare lige gik lige dertil, så kan jeg kan ikke få dem ned, altså eller få dem op. Jeg kan ikke få fingrene ned for at få dem op. Det er kavt. Og taget i betragtning af, jeg tror, jeg har givet 500 kroner for den her. Så er jeg sgu lidt skuffet over det der, fordi jeg ved ikke, hvad jeg nu skal proppe der ned i. Så havde jeg tænkt, okay, kan jeg på en eller anden måde komme herind? Nu kan jeg ikke sy, men det kan være, der kunne en, der kunne hjælpe Malene. Men hvis nu man kunne komme ind, og så ligesom sy en linje henover, ligesom for at lukke dem af, så ikke pindene kan falde så langt ned, og så de bare lige kunne stå op sådan her. Det ville jo være genialt. Men
Hvordan fanden kommer jeg derind og gør det? Det kan jeg jo heller ikke. Kan I se problemet? Så har I nogle gode idéer til, hvordan jeg skal redde den, så vil jeg gerne have det. Tak. Nå, så har jeg købt en anden fed ting. Det er faktisk den første strikketing, jeg tror, jeg har købt, hvor min husbund, han tænker... Ej, han tænkte ikke. Han sagde, at den var sgu fed. Først så viste jeg ham den her. Siger, se hvad jeg købt, skat, siger så. Og så vender han bare øjnene som om, ja, ligesom alt dit andet, du køber, ikke? Nej, siger så, den er smart, den her. Fordi, bum, og bum. Nu er der altså noget af det her, der ikke er magnetisk, derfor rasler det rundt hernede, ikke? Men den er simpelthen magnetisk. Både der og der er den magnetisk. Så det vil sige, at alle de her små alle de der små maskemarkører, som jeg ellers har liggende i en lille bitte æske, med en elastik rundt om, for at sikre mig, at låget ikke går af, fordi det sidder løst, ned i min strikketaske. Her, der kan jeg have det hele. Som sagt, grunden til, at det ryger rundt, er, fordi jeg har valgt at proppe en kæmpe saks ned i, og den der er godt nok magnetisk, men den er lidt stor, så den har det lidt svært ved at blive hængende. Men alle de der små der, også de der, vi spænder med, dem der, det er da smart. Og jeg synes, den her farve, den er lækker. Og så kommer problemet, så siger jeg, hvor du købte den henne. Og så kan jeg sige, det har jeg på messen i Aarhus i slutningen af august. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder, og jeg er lidt i tvivl. Jeg tror altså ikke, at det der var deres navn. Og jeg kan ikke huske, hvem det var. Men er der nogen, der ved det, så må I gerne skrive det til mig, hvor at jeg kan få det, hvis der er nogen af jer, der ser det. Fordi så kan jeg sætte linket ind nedenunder, fordi den er dejligt med smart, og jeg er så glad for den. Og den er lækker. Altså, den er virkelig godt lavet. Skidesmart. Det sidste, jeg har købt, er her. Det er lidt bøger, men det er nye Leine nummer 18. Og jeg siger Leine, og det vil jeg gerne have lov til at sige, fordi der er en eller anden, jeg ikke kan huske, hvem er, for meget lang tid siden, der fortalte mig, at det hedder ikke Lane, for Lane, det er engelsk, eller et form for engelsk, man prøver på at udtale. Det hedder faktisk Leine, fordi det er finsk, og det er sådan, man udtaler det deroppe. Og om det er rigtigt, det ved jeg ikke, men det er der en, der har fortalt mig, og det er derfor, jeg siger Leine. Det er faktisk, fordi det har jeg fået at vide, det hedder. Det er et lækkert blad som altid. Men jeg holder ved det, jeg sagde for sidste gang, jeg købte det. Jeg synes ikke, at deres billeder kan ramme helt... den har jeg ikke set. Den var ellers lækker. Hupsi. Den har jeg ikke lige set. Nå, det kan være, at jeg lige skal kigge det igennem. Det er heller ikke noget. Det er jo så et sidespring. Jeg synes ikke helt, at lækkerheden er der i billederne. Ikke dem alle sammen. Nogle gange er de. Det er fair nok. Men jeg synes, den der, de havde, det virker som om, at de er gået mere over at have noget 70'er retro-tema. Og det er selvfølgelig også fint nok, men det er jeg bare ikke til. Jeg mangler det der, hvor de var oppe på deres, om det var i Finland, eller hvor de var henne, men med stengager og træhytter og sådan noget. Det savner jeg, og det synes jeg, der mangler deri. Men jeg køber dem, fordi jeg har fået skaffet alle sammen helt ned til nummer 1, og så har jeg bare sådan lidt, så kan jeg ikke stoppe, vel? Altså, no go. Så har jeg fået købt den her Vanishing Fleece. Og jeg kan ikke fortælle jer så meget, hvad den handler om endnu, fordi jeg er i gang med den. Den er engelsk. Men det handler om en, som ligesom tager igennem USA for at opleve garnets vej fra uld til spænderi til garn. Så den er i gang med at læse, så jeg kan ikke helt fortælle
endnu, hvad den egentlig retten handler om. Jeg synes, det var, der står Adventure in American Wool. Jeg synes, det var lidt sjovt og lidt spændende og nørde i. Også, altså især nu, hvor man kan sige, at man selv har så meget med garn at gøre, og ikke kun strikker af det, men ligesom laver det selv. Ikke? Den her, den har nok været lidt en must for mig. Ikke fordi jeg strikker noget af Lærke Bagger, for det gør jeg ikke. Jeg er slet ikke til det, hun laver. Men omvendt er det også lidt ligesom, man kan ikke sige, det er kult, fordi kult det er som regel, når det er noget gammelt noget, og det er det jo ikke. Men Lærke Bagger er unik. Og det er hendes strik også. Så kan man tage det, som man vil. Men hun er så unik, at jeg synes, at den her bog, den hører til på min hylde, selvom jeg ikke strikker noget af det. Det synes jeg er lidt... det er vildt, ligesom hvis I har købt nummer 1, så er den lige så vild igen, vil jeg sige. Så er der noget... Altså, der er jo selvfølgelig nye designs i, og er man til det, så synes jeg, det er... jamen, så er den jo nok fantastisk. For mig, der er den personligt for vild. Jeg strikker ikke. Jeg kommer ikke til at strikke i det her, der er her. Men ja, altså... Og hun holder sit tema. Der er både bare bryster og det hele i, som der også var i etteren. Så om ikke andet, så får man det for pengene. Det er et stykke tid siden, den udkom, men den skulle jeg selvfølgelig også have fat i. Den kender I alle sammen efterhånden. Kimi Munkholm, strikkebogen. Der er vist ikke så meget at sige, men den har jeg også købt siden sidst. Så har jeg købt den her fra Leine Publishing, Observations, Knit and Essays from the Forest. En lækker bog. Og som jeg kan ikke huske, hvem det var, der havde købt den. Om ikke også det var Trillemor, tror jeg, der sagde, at hun troede, den var i stykker, når hun fik den. Og det troede jeg. Det ville jeg også tro, hvis ikke det var, fordi hun havde sagt det. Den er ikke i stykker. Den er simpelthen lavet med det formål i, at hvis du bladrer op i midten, så kan du meget bedre læse det. Og det har de jo sådan ligesom ret i. Den ligger jo meget bedre nu. Der er jo ikke noget her, der ligger og folder nogen steder. Den ligger bare helt fladt. Det synes jeg er lækkert. Og det så kan man sige selve bogen i det. Så er der opskrifterne her i, og de er lækre. Det er de. Altså der er nogle meget, meget, meget smukke opskrifter i. Og her, til gengæld, altså det kan godt være, at Leine ikke fanger deres billeder i måske så meget deres magasiner, som de har gjort. Men det synes jeg til gengæld, de gør. Altså prøv lige at se et billede her. Jeg ved godt, det ikke er noget med strik at gøre. Men det er jo altså... jeg er en sokker for det. Altså det er så lækkert, synes jeg. I stedet for at tage et par almindelige billeder med sokker. Prøv lige at se der. Ikke? Altså... det er så lækkert. Der er mange lækre opskrifter i. Og der er ikke noget, synes jeg, avanceret på den måde der i. Men der er lidt forskelligt. Der er alt fra veste, huer, trøjer, alt muligt i. Jeg elsker det. Den er lækker. Jeg har ikke kunne finde den her. Nu er jeg lidt i tvivl, om det er den. Jo, det tror jeg. Jeg tror, det er den her, jeg ikke kunne finde i Danmark. Den har jeg købt i Sverige. Det er bare, hvis ikke I kan finde den i Danmark, så er det altså derfor, fordi det mener jeg altså heller ikke. Jeg tror, det er den her, jeg har købt i Sverige nemlig. Så. Nå. Det var sådan set den normale podcast afsnit, og vi er gået et kvarter over tid, kan jeg se. Men som sagt, det satser jeg på, at jeg har fundet ud af, hvad jeg gør. Jeg har været igennem alt, hvad jeg har strikket, hvad jeg gerne vil strikke, hvad jeg er i gang med, hvad jeg har indkøbt, og så lidt af Marlenes
fra Knitwear by Maki. Det jeg gerne vil have lov til at fortælle lidt om nu, det er, at Knitter's World har lavet en investering. Og det hele, det kommer ud den 13. oktober, det vil sige om en uge. Hvis det nu er lørdag i dag, når jeg ser det, så kommer det på fredag. Og nogle af jer kender det måske faktisk, fordi de var med på Fanø. Og firmaet hedder Silfa. Det gør det faktisk ikke. Det hedder Silva. Men på islandsk, så skal man, eller på islandsk hedder det Silva, selvom det staves S-I-L-F-A. Men for nemhedens skyld, så alle ved, hvad vi har med at gøre, så siger jeg Silfa. Og vi har lavet en masse forhandling med dem, og vi bliver eneforhandlere i Danmark af deres strikkesmykker. Og Anna, som har Silfa, er et fuldstændig fantastisk menneske og har en fantastisk personlighed. Og da vi kom til at snakke sammen, så følte jeg simpelthen, at jeg havde kendt hende i mange år. Så for os var det slet ikke svært at finde ud af noget sammen, og hvordan det her det skulle foregå. Så det der er, kan man sige, at hvis I gerne vil bestille fra Silfa selv, så da de kommer fra Island, skal I ud over fragten også betale 12. Og det er ikke altid så sjovt. Det er ikke altid, vi gider det. Så man kan sige, at fordelen ved at handle ved mig, det er, at I slipper for 12. Jeg kommer til at have alle hendes strikkesmykker, hele den afdeling, der hedder My Pearl, som er strikkesmykker, den kommer jeg til at forhandle, og jeg har dem både i guld, og jeg har dem i sølv, og jeg har det alt sammen. Indtil videre i hvert fald. Bliver det udsolgt, så må vi jo have fat i noget mere. Det der er med de her strikkesmykker er, at de er lavet specielt. De er blandt andet lavet, så alle sammenfatninger, alle låse, der er lavet og sådan noget, det er lavet så ikke det sidder fast i garnet. Alle smykkerne er lavet i kirurgisk stål, og det er selvfølgelig for blandt andet at undgå allergi. Og det i sig selv, synes jeg jo virkelig passer godt ind i Knitter's World forretningsidé, og hvad det er, vi gerne vil gå i. Jeg kan personligt hverken gå med sminke, der ikke er allergitestet, eller smykker, der ikke er ægte. Så derfor betyder det meget for mig. Så alt er af kirurgisk stål. Guldet er belagt med 18 karat guld, og det har fået sådan en hårbelægning, og det vil sige, at den hårbelægning er 8 gange stærkere end en normal belægning, så det er ekstra holdbart. Der er nogle forskellige smykker, og jeg viser det ikke frem i sølv og sådan noget. Altså, jeg har guld på, blandt andet noget af det i dag, og så tænker jeg, det er det, vi lige viser, og så kommer der masser af billeder. I bliver spammet på Facebook og Instagram, når det kommer. Og jeg har det hele med til Fredericia Kreativ Dage, og jeg har det hele med til Fiberfolk i Aalborg. Så. Hvis vi starter, jeg har skrevet det ned her for at være sikker på, at jeg kommer igennem det hele, så det kan godt være, at jeg lige kigger lidt, men det er for at være sikker på, at jeg husker det hele. Det her er også nye smykker for mig, så selvom jeg har sat mig så godt ind i det, jeg kunne, så vil der være nogle ting, som ikke sidder helt fast endnu, og derfor så har jeg lige skrevet nogle stikord, så jeg kan huske, noget af det. Den første, jeg vil vise jer, den har jeg ikke på, men den er her. Den er her. Den der. Det er en halskæde. Du kan også bruge den som armbånd ved at tage den 2 gange rundt om din arm, og så bruge den sådan som armbånd. En ting, jeg egentlig lige vil sige først også, tror jeg, det er, at det, der er med de strikkesmykker, det er, at alle smykkerne er lavet til at bruges i forbindelse med strik. Og det fortæller jeg selvfølgelig, hvad det er, de skal bruges til. Derudover synes jeg personligt i hvert fald, at der er ikke noget, hvis du skal til en privat fest eller middag, eller hvad du end skal, eller bare derhjemme, så kan du gå med dem, uden at det ligner strikkesmykker, du ved. Der hænger ikke et eller andet garnnøgle, der er lavet i guld, eller, altså det er ikke sådan noget, du kan ikke se det til strik.
og du kan ikke se det lavet til strikkere. Men omvendt set er du i din strikkeklub, eller sammen med nogle andre strikkere en weekend, eller hvad du lige er, så er det lir. Så er det ekstra, fordi jeg synes, det er fedt, at der ikke er nogen, der ved, hvad det kan bruges til, indtil du ligesom siger, nu skal du se, hvad det her kan. Og det synes jeg, det er fedt. Det synes jeg, det er rigtig fedt. Så hvis vi starter med den her, så er det en, det røg lige helt væk. Strikkefisk hedder det. Det er fordi, jeg ikke selv bruger så meget strikkefisk, så det er lige langt væk. Det her, det er strikkefisk. Og der er sådan den her lås, I kan se her, den er der på dem alle sammen. Og de sten, der er sat i derpå, det er ædelsten. Og låsen, den er bare, som man kender det, at man åbner op, og så går den ned. Og så har du ligesom din strikkefisk, som du sætter i her, hele vejen ned. På hver af dem her, det er nok svært at se her, tror jeg, og jeg kan prøve at se, om det kan lade sig gøre, hvis jeg vender det. Nok svært at se. Ja, det er svært for lyset. Men på hver af dem her, der står, hvad nummer det er. Så der står heroppe fra, hvor du starter, står der nummer 1, 2, 3, 4, så det er til at holde styr på, hvor langt du er nået med din strikkefisk. Denne her kan også bruges til forlængelse af den lange kæde, som jeg viser senere, så man kan få en ekstra lang kæde, hvis det er det, man synes, man vil eller har behov for. Så det er strikkefisk. Så tager vi den store kæde, som er her. Den her er nemmere for jer at komme til at se på billeder. Jeg har været på fotoshoot i fredags, og der skal nok komme masser af billeder. Den her kæde, halskæde, som det er, den består også af ringe, som I kan se. Og de her ringe, nu tager jeg 2 her, dem kan I se, de har forskellige størrelser huller. Og det er simpelthen fordi, alle dem, der sidder her i, det er pindemålere fra 2 til 10 mm pindemålere. Til den her, der hører der lidt med. For det første, den lukkemekanisme, som I så på den der. Nu er det lige hoppet helt ind i her. Den vil ikke ud. Det skal ikke være nemt. Den vil ikke. Den lukkemekanisme, jeg viste jer før her, den hører med til det her sæt også. Så du har mulighed for at åbne den helt op, så det er en stor en, som du bare kan lukke bag i med den lukkemekanisme. Så hører der sådan en ring med her, der sidder løst her, kan I se, der. Og den tager man bare af. Sådan der. Så kan I se, så har I en stor halskæde, som man kan sætte rundt om halsen med den anden lukkemekanisme, eller man kan tage den rundt om livet på en, som smykke ud over en buksedragt, som jeg blandt andet kommer til at vise billeder af, for det har jeg fået taget billeder af, så I kan se det. Det, der er fedt ved dem her, det er, at den her, den kan både bruges som ørering, men den kan også bruges som maskemarkør. Så I kan høre her, når den kommer med den lyd. Ej, det kunne jeg nok ikke høre. Så er den lukket. Og den her, den kan man ligesom bruge til at sætte dem her sammen et eller andet sted på, hvis man har lyst til at samle dem. Man kan også lade være. Til det her sæt også, så hører der en maskemarkør også, eller en perle, som også sidder i sådan en. Og den er på samme måde med at åbne på. Det er altså ikke nemt, når jeg har de her negle her. Har I lange negle, så er det ikke nemt. Så er det sagt sådan der. Den bliver åbnet på samme måde, og den kan også bruges som ørering, som I faktisk kan se, jeg har gjort her. Denne her, det er en ægte perle. Jeg skulle lige se, om jeg kunne få den til at hænge stille. Sådan der. Det er en ægte perle deri. Men den kan på samme måde, hvis man har lyst, bruges til, se om jeg kommer til det, og lukke af her, så den hænger her i stedet for den anden lukke af. Eller du kan også vælge hernede i enden og sætte dem som ekstra, når de hænger dernede. Så der er en del muligheder.
med den halskæde. Og som jeg sagde før, så den her halskæde, hvis man vil have den længere, jeg skal lige lukke den her, sådan der, så kan du forlænge den med den korte halskæde, som jeg viste jer før. Så sætter I bare det med enden, de har jo de her lukkemekanismer, så sætter du den ende, og så bliver den lidt længere. Jeg tror, at det var dem. Jo. Så har jeg selv en på her. Og jeg ved ikke, om I kan se. Det er en ganske almindelig halskæde her, og bliver lukket med samme lukkemekanisme bagpå, hvor der igen er en sten i. Det er det i dem alle sammen om bag låsen. Den her, hvis man kan tage den her ud, der hænger her. Jeg har bare sat den i. Men den her, det er en halskæde med et, skal jeg se, om jeg kan huske, hvad det er, 10 mm målepind der. Det der er med den her halskæde, det er, i den her halskæde her, der får du sådan en der med de her ædelsten i. Og, nu er det svært, når jeg ser dem på, men kan I se, der er nogle streger der på. Og der står ude i enden, står der 5 cm. Hver streg er 1 cm, så det vil sige, at du får et centimetermål her. De her kan også købes enkeltvis uden de her sten på. Det vil sige på den her forside, der vil den bare være blank. Og på bagsiden, så vil du have 5 cm målet. Det her centimetermål her, det kan man også vælge at sætte i en af de andre halskæder igen, fordi at den har den låsning, som alle de andre har, at du bare lige kan tage den af, og så sætte den i der. Så det kan man jo gøre, som man har lyst til. Jeg skal lige se, om jeg havde de her. Nej, jeg havde ikke. Jeg troede lige, jeg havde taget en med, så jeg lige kunne vise jer den uden. Det har jeg altså ikke. Så har vi et armbånd. Det har jeg også på her. Armbåndet har igen samme lukkemekanisme med de 2 sten i her. Og den har de sidste målepinde, man mangler til at måle i, som ikke er i den anden. Og der står på hver af dem, og det gør der jo også på den store halskæde, på hver af dem er der printet ind, hvad pindestørrelse det er, så at man ikke er i tvivl. Det står på sådan en meget lille skrift hernede på. Den her, hvis man vil det, der kan man også sagtens igen tage. Nu skal jeg se, om jeg kan vise jer det her. Jeg kan få den op med de negle her, sådan der. Der kunne man også sagtens sætte dem på der. Så det vil sige, at man kan bruge de her maskemarkører, eller øreringe, eller hvidhæng, eller hvad man vil kalde dem, som meget forskelligt. Og den her ene, den hører som sagt med til den lange halskæde. Så har jeg sæt, man kan købe med øreringe i. Nu skal vi se her. Ved du hvad, jeg tror faktisk, det nemmeste måde, at det gør på sådan her. Her, der køber du enten ferskvandsperler, som fås i, det er dem der, I ser der. Den fås i hvid, som I kan se her. Den fås også i en rosa. Den har jeg ikke lige her, men jeg har dem, så de kommer også til salg. Den fås i en lidt rosa også. Så fås den i den her mørke en her, og den her mørke, den er så godt nok farvet, hvor at den rosa og den hvide perle, de er ikke farvet, de er naturlige. Og den mørke her, den er farvet. Så har vi, jeg skal lige tjekke, at jeg ikke siger noget forkert her. Jo. Så har vi de grønne og de roser der, som er zirconia. Det er en form for ædelsten. Og dem her, dem køber man simpelthen i par. Det vil sige, du køber 2. Og det vil sige, enten, det er måske nemmere at vise her, enten så kan du tage dem i som øreringe, som jeg bruger her, en i hvert øre. Hvis man vælger at købe flere, så kan de kombineres ved for eksempel at sætte sammen. Så den her ørering kunne jeg også tage i nu, og så vil de bare være ekstra lange. De er simpelthen lavet, så de passer ind imellem hinanden. Og det er jo så dem, der kan tages af, og så bruges som maskemarkør også. Alt det her, der er mere undervejs i noget i andre farver. Jeg ved også, der er muligvis noget strikkering på vej. Der kommer lidt forskelligt, og alt det får vi selvfølgelig også ind. Det skal vi også have ind i butikken.
alt det her med masser af tekst og forklaring, det kommer online den 13. om cirka en uge. Der kommer også priser derinde, men jeg synes, de fleste de er overkommelige. Priserne går fra cirka 200 op til cirka 700. Det synes jeg, det er okay. Vi snakker smykker i kirurgisk stål og med ægte guldbelægning. Vi snakker ferskvandsperler, og vi snakker zirconia, som er ædelsten. Så på den måde synes jeg, priserne de er rigtig fine. Der kommer masser af billeder op på Instagram og Facebook, som jeg sagde, så I kan se masser af måder at sætte dem på. Det kommer lige så stille og roligt og hen ad vejen. Jeg håber, I vil tage godt imod det derude. Jeg har glædet mig meget til at fortælle jer om det. Jeg glæder mig rigtig meget og endnu mere til det går online, så jeg kan se, om det er noget, I kunne tænke jer, og I har lyst til at have en masse af. Hvis der bliver udsolgt af nogle varer, så kommer de igen. Men der går lige et stykke tid, fordi igen, det skal bestilles hjem fra Island, og det skal igennem tolden, fordi den skal jeg jo selvfølgelig betale. Så, men det tror jeg, det var det. Og hvad blev den? 1,5 time? Det er okay. Jeg havde faktisk regnet med, at det blev lidt mere. Det er okay. Så der er vist ikke så meget at sige. Happy Knitterton. Hyg jer derude. Brug tiden fornuftigt. Strik en masse. Jeg har fået manden min til at lave mad og servere, og i dag har jeg som sagt bagt boller og banankage, så jeg satser på, at det hele det er klar til i morgen. Jeg har lige sådan en, jeg godt lige kunne tænke mig at hoste igennem, men altså, jeg har desværre en rengøring i morgen inden. Det plejer vi at gøre hver søndag. Han handler, og jeg plejer at gøre rent i huset. Eller noget af det, ikke det hele. Noget af det. Det skal jeg lige igennem først. Men så kan jeg også sidde i 24 timer og strikke. Det er fantastisk. Jeg glæder mig helt vildt. Så jeg håber, I er godt i gang derude, og I hygger jer. Og så vil jeg skynde mig at få uploadet det her, så I har det til i morgen, når der er Knitterton. Kan I hygge jer derude? Hvis ikke vi ses sådan i butikken, så ses vi om ikke så længe måske til Kreative Dage eller i Aalborg. Happy Knitterton!